Hej. Hos os kan man også abonnere på en sushi-pakke, og den leverer vi den første hele uge i hver måned. Og sushi-pakken, den indeholder 24 stykker sushi, som er beregnet til 2 personer. Og den kommer på is som det her. Så den holder sig godt frisk. Og det er en rigtig god idé at tage sushien ud af kassen cirka en time, inden du skal spise den, så den lige kan nå at blive tempereret. Sushien, den varierer fra måned til måned. Forskellige ting i, der vil være nogle genganger, der vil være nogle nyheder. Men alt i alt er det sådan et kit, man får til det hele. Kan vi prøve at åbne den? Sushien, den er lavet natten til den dag, vi bringer det ud. Så vi anbefaler, at man spiser sushien den dag, man får det leveret. Som sagt, så er sushiparken et månedsabonnement. Og vi leverer i hele landet, undtagen ikke brofaste øer. Og vi leverer altid inden kl. 17 på leveringsdagen. Din leveringsdag, den afhænger af, hvad for et postnummer du bor i, og det kan du se mere om på vores hjemmeside. Du behøver ikke at være hjemme. Vi sætter simpelthen pakken foran din hoveddør, eller et andet sted, du har fortalt os, du gerne vil have den sat. Du kan altid færdigmelde din abonnementspakke, og du kan også altid opsige dit abonnement, hvis ikke det passer dig. Så velkommen til Skagen Foods Sushi-pakke.